Godmorgen. Fuck, det blæser. Skal da lige sige hej til flagret. Det er så fint, at jeg ikke har været meget. Yes! Og de er også søskende, så. Og grunden til, at jeg har valgt at vlogge i dag, det er fordi, at jeg skal i Heidis rideudstyr. Og jeg skal have en ny ridehjelm. Og nogle nye handsker, fordi at de er totalt ødelagt. Især ridehjelmen. Så ja, men det skal jeg finde i dag. Så. Nu vil jeg lave blodkogt æg. Nu vil jeg til at lægge make op, fordi nu skal jeg til Heidis rideudstyr. Og min mor og far sætter hestene ind nu, så ja. Det her, det er min barndomssang, kunderne. Nu har jeg fået lagt make-up, og nu skal jeg bare redde mit hår og tage noget andet tøj på, så ja. Min mor lige sagt, at vi ikke kører sådan lige nu. Så nu vil jeg gå ind og redigere en video af Spot, som vil komme op på min Insta en af de kommende dage, så yes, lad os gå ind og redigere. Så har jeg fået redigeret. Og den kommer op på min Insta her om 5 minutter, når den er overført. Så er der sgu frokost. Ej, just kidding, det var bare hygge. Og nu vil jeg gå ned til min rigtige frokost, så ja, følg lige med. Mutti er i bad og far støvsuger. Ad, mine fingre er helt slimet efter den der fucking dortefilur-is. Halløj! Hej! Hvor fanden er der nogle nødder? Wup! Sun Yang! Jeg tror så, at der kommer en kæmpe fucking regnbyl lige om 2 sekunder. Jeg er fandme midt. Ja, og nu skal vi køre. Yes, nu skal jeg egentlig bare lige have startet bilen her. Jeg sidder der vist indstillet. Det virker. Skal vi lige have det på Nova? Åh, jeg elsker den sang, Jonna. Hvorfor gider den ikke køre? Hvorfor er det gjort, Nås? Okay, det gik lige lovligt stærkt. Stop! No! Oh, I døde! I'm alive. Fuck, der er sne her. Så har jeg købt. Så er vi i Stens plantesal. Det er godt, Smutti? Hvad siger du? I Stens plantesal. Ja. Thumbs up. Au, for helvede. Sidder du på min pose? Det tager jeg som et ja. Ja. Nu er jeg kommet hjem fra Heidis rideudstyr og Stens plantesal. Og jeg har købt 3 ting i Heidis rideudstyr, og jeg tænkte, jeg lige vil vise dig. Det er en ny ridehjelm. Og ja, jeg har købt sådan en, og den er i brun. Og ja, jeg er virkelig glad for den allerede, fordi min den var rigtig gammel. Og ja, jeg tror faktisk ikke engang, den er godkendt til stævner mere. Men det er den her, og nu skal jeg til at starte stævner på Spot.
Så det er bare perfekt, og det er til brunt udstyr, og ja. Så købte jeg et par Røgel brune nedehandsker med for i. Jeg ved ikke helt, hvordan fanden man kan se det. Der, ja. Og dem har jeg haft før. Og ja, jeg har været rigtig glad for dem, så ja. Det er den her sorte, nej, brune Rider by Horse hud til Spotty. Fordi at han mangler en hud til, når vi skal ud og starte stævner. Og bare sådan til træning, så synes jeg, at den her den var fin. Og så var den også på tilbud til 150 kroner. Og jeg tror, Mac hygger sig. Er du træt, Maggie? Hej, buddy man. Nu har jeg taget hovedtøj på Spot. Og vi skal bare ride lidt uden sadel i dag. Så er Maja Spotty færdig, og han var mega sød. Vi red helt op ved hovedvejen deroppe, og det er sådan, vi øver det hver anden dag, for at han skal blive mere trafiksikker og sådan noget, fordi han har jo haft den der periode, hvor han stod lidt stille. Og han klarede det bare super godt, og han blev ikke bange for en eneste ting, og ja, han var skide dejlig og frisk og glad, og ja, nu skridter vi egentlig bare af. Så er floske klar. Rasmussi! Og nu er Flower og jeg færdige, og vi har også bare reddet uden sadel. Og vi er i gang med at skride af, og hun var mega sød i dag også. Nu er jeg færdig i stallen, og nu vil jeg egentlig bare slutte den her vlog af. Fordi nu skal jeg bare ind og slappe af, og ja, hestene skal egentlig bare fodres her i aften. Men det tror jeg bare, min mor gør, fordi jeg er blevet virkelig sløj her, mens jeg var ude at ride. Fordi at jeg er blevet forkølet og sådan noget. Så nu vil jeg gå ind og tage et varmt bad, og så vil jeg redigere vloggen, og så kommer den nok op i morgen. Tirsdag ved 8-9 tiden, tror jeg. Det kommer lidt an på, om jeg får redigeret det færdigt eller hvad. Men nu ser vi. Men i hvert fald tusind tak, fordi I gad se den her vlog. Og I må meget gerne subscribe, hvis I synes, at mine videoer er spændende. Så ja, hej hej!